Jeg vil først starte med en kort gennemgang af den udleverede tekst til eleverne for at sikre mig, at der er en generel forståelse for teksten. Formålet med teksten er at give eleven indblik i livet som bonde i det danske landbrugssamfund anno 1700-tallet. Med andre ord kan børnene skabe autenticitet i forhold til hvilke redskaber, afgrøder og materialer til huse, som der var tilgængelige i 1700-tallets danske landsbysamfund. Jeg vil derefter vise dem et billede af dette kort, som har til formål at give dem et visuelt indblik af datidens Danmark. Eleverne vil få lov til at arbejde med RPG-spillet Minecraft, som indeholder også en story mode, som vi vil have eleverne til at kreere deres egen fortælling med. Her er i gang med planlægningen af den lokale kirke. Jeg har valgt at bruge billeder fra nettet af kirker fra 1700-tallet som guideline. De stiplede linjer hjælper med at give overblik over strukturen og placering af de forskellige materialer, som skal anvendes. For at gøre videoen mere overskuelig har jeg sat hastigheden op.